U19, den ældste her på School of Excellence. Hvad er det, man har fokus på i den aldersgruppe, det sidste trin her? Jamen, vi har jo vores spillerudviklingsmodel, og den har vi i forhold til alle spillere. Og det er selvfølgelig teknisk, taktisk, fysisk, mentalt, hvor vi arbejder med spillerne. Vi laver nogle udviklingsplaner med hver enkelt spiller i forhold til, hvilke områder som de skal dygtiggøre sig på. Og det kan jo variere rigtig meget fra spiller til spiller, hvad vi synes, at de skal klare, eller de skal udvikle for at kunne tage næste skridt. Men det er klart, at vi lægger stor fokus på, at de skal kunne indtræde i enten vores førsteholdstrup, som jo er vores målsætning, og ellers så, at de kan komme ud og blive professionel fodboldspiller et andet sted. Vi har blandt andet en masse landsholdsspillere. Vi har haft 5 spillere fra vores seneste årgang, årgang 95, som har vundet over det danske landshold. Vi har en islandsk U19-landsholdsspiller, vi har en færøsk U21-landsholdsspiller, vi har en albansk U19-landsholdsspiller, vi har færøsk U19, norsk U17, og det vil sige, at vi er jo et miljø, hvor at som er internationalt, det betyder også, at nogle af vores træninger foregår på engelsk for eksempel, hvilket jo også er en del af den uddannelse, som de skal have, når de skal over og træne med vores første hold, at de kan begå sig også i et træningsmiljø, som er internationalt. Og det synes vi er det har vi erfaret, at det er en styrke for spillerne, at de allerede har et internationalt snit over sig i deres U19-tid i forhold til at kunne lette den overgang og komme over og træne med første holdet. I har jo været rigtig dygtige til at levere spillere til førsteholdet de senere år. Man kan jo bare nævne Andreas Cornelius, Remmer, Amankwa, Jakob Busk osv. Der er kommet rigtig mange op. Ja. Hvad er det i den her årgang, der ligesom for jer afgør, hvem det er, der tager det der sidste skridt op? Det er klart, at vi måler jo spillerne i forhold til træningsmiljøet, i forhold til deres præstationer i kampene. Som jeg sagde, så er kampen et centralt punkt. Og det er en af de ting, som har et vigtigt parameter i den sidste tid her, at vi kigger på deres præstationer, hvordan leverer de. Og det er klart, de internationale kampe, vi har spillet, hvor vi har matchet mod de allerdygtigste, der får vi jo nogle rigtig gode svar på, hvem det er, der kan begå sig på næste hylde. Hvem er det, der har en overligger, der ligger til at kunne indtræde i seniorverdenen. Så kampen er centralt, og deres præstationer er vigtige. Der er jo selvfølgelig, som vi lige var inde på, nogen, der tager skridtet op og kommer videre. Der er også en større gruppe, som ikke ender i FC Københavns Superligas rum. Hvordan forbereder I dem bedst muligt til at komme videre godt derfra? Jamen, der er ingen tvivl om, at vores miljø i School of Excellence er et rigtig dygtigt miljø. Som vi nævnte, træningsmiljøet, men også hele setupet omkring er professionelt og et miljø, som vi mener kan måle sig internationalt også, når vi kigger ud i verden på de lidt større miljøer. Og det vil sige, at alle de spillere, som er i FC Københavns School of Excellence og kommer igennem vores system, er utrolig dygtigt trænet. De er godt udviklet. Vi ved godt, at overliggeren er høj over til førsteholdet, men vi sætter lige så stor ære og lige så stor glæde i, at de spillere, som har været her igennem mange år, nogle få, nogle lidt længere, at de kommer ud et andet sted. Og det er rigtig vigtigt for os, at vi hjælper de spillere videre til nye miljøer, til nye klubber, og som jeg sagde, det sætter vi også en stor ære i, at de gør. Og vi mener også, at vores spillere er, via den uddannelse, de har fået i vores miljø, er dygtige nok til at indtræde i andre fuldtidssetup og kan være med der. Der er kommet mange spillere, I har været dygtige til at udvikle spillere, der var gode nok til at ende på FC Københavns Superliga-hold. Hvor meget betyder det, og hvad betyder det i sådan det daglige det arbejde, du har, at du har nogle spillere derovre, du kan vise dine nuværende spillere, at det kan lade sig gøre, at der er noget at spejle sig i derovre? Jamen, det er selvfølgelig centralt. Alle vores spillere er jo ambitiøse fodboldspillere, som gerne vil igennem, og i og med, at dialogen er så tæt med førsteholdet, og vi har spillere, som træner med, så spillere, der kommer igennem, spillere, som er mere omkring reserveholdet og kan vise sig frem i forhold til at komme igennem. Det er jo en kæmpe motivationsfaktor for de spillere her. Det skærper helt klart miljøet, at man kan se, at der er en mulighed for at komme igennem. Og det er lykkedes for nogle af deres kammerater, som de har ligget og spillet med, at kunne spejle sig af det. Så det er selvfølgelig centralt, at der er en åbning, og man,
man kan bruge det som drivkraft til at få udløst sine ambitioner. Kampen sparkes i gang af Unibet.